mændene, så det synes jeg er helt fint. En arbejdsuge på op til 100 timer, chikane og chefer, der råber en lige ind i ansigtet. Det var de vilkår, der mødte den nu 25-årige Zenia Mailby, da hun sidste år byttede de trygge danske rammer ud med Hongkongs pulserende storbyliv. Fra Hongkong i Kina til Hongkong i Nyhavn. Zenia Mailby slår til daglig sine folder i den kinesiske provins, men er lige nu hjemme i Danmark på ferie. For den 25-årige serviceøkonom var mødet med den kinesiske arbejdskultur, som at få en spand kolde nudler i ansigtet. Ene vestlige pige blandt 300 kinesere og overvåget af en kolerisk chef, der ikke tøvede med at sparke en dør i hovedet på hende. Alt sammen noget, der i sidste ende kostede en psykisk nedtur. Velkommen til, Zenia Mailby. Mange tak. Jeg sidder her med en mail, som du faktisk sendte til Godaften Danmark-redaktionen for 2 uger siden, og hvor du blandt andet skriver, at du efter et hårdt år i Hongkong nu har lært at værdsætte Danmark. Hvorfor havde du behov for at sende den her mail til os? Jeg tror, fordi jeg havde haft så mange forskellige oplevelser derude, som virkede ret uvirkelige. Altså selv for mig selv, da jeg oplevede dem. Og det gjorde også noget, jeg gerne ville give videre til folk i Danmark og se, at de forhold, vi arbejder under i Danmark, slet ikke er, eller faktisk er ret gode, vil jeg sige. At vi egentlig har det meget godt. Ja. Du startede med at arbejde på et hotel i Hongkong. Hvad var det, der var så anderledes fra Danmark? Hvad var det, du oplevede derude? Jeg vil sige, altså arbejdstimerne vidste jeg jo godt på forhånd ville blive lidt længere, end i Danmark. Lidt længere. Lidt længere. Men det var ting som at skulle stå op i 12, 14, 16 timer i højhælede sko og ikke måtte læne mig op af noget, og det var hårdt for ryg og for mine ben. Og så den måde, man også taler til hinanden på en gang imellem. Hvis tingene lige brænder lidt på, så kan man godt lige blive råbt af. Så kunne du blive råbt af? Ja, det tog jeg meget nært, vil jeg sige, i starten. Ja. Hvem var det, der råbte af dig så? Det var den person, der var lige over mig, min manager, der godt kunne råbe af mig. Hvad kunne han for eksempel finde på at råbe? Jamen, det var forskelligt. Altså, det var, hvis du havde lavet en fejl, en menneskelig fejl, som jeg tænkte, så pyt, det er en bagatel. Altså, jeg er ny herude, og jeg skal lige lære tingene først. Jamen, så kunne jeg godt blive kaldt dum, og det, jeg gjorde, var dumt, og sådan nogle ting. Og det tog jeg meget nært, og måtte så lære, at det var faktisk en del af kulturen, at man godt kunne blive råbt af. Men det var jo ikke vant for Danmark, at det blev råbt af mig, når jeg ikke var på arbejde. Så. Og du var helt alene? Man kan sige hvid. Ja, der er hvide mennesker inden for hotelbranchen i Hongkong, men det er jo så lidt højere op, sådan mere direktørniveau, hvor jeg var på det operationelle niveau. Så der var jeg den eneste. Efter de første måneder, der gik du er jo en meget udadvendt pige, og du har også selv sagt, at du er et positivt menneske. Efter de første måneder der, hvad var du så? Jeg vil sige, jeg kunne ikke rigtig kende mig selv til sidst. Der måtte jeg ringe rigtig mange gange hjem til mine forældre og lige få noget opmuntring. Og sige, at jeg skulle bare klø på, og det skulle nok gå, og jeg skulle ikke tage det så nært, og jeg skulle bare give igen. Og så tænkte jeg troede ikke, jeg troede, jeg var sådan ret stærk, og de kunne bare komme an, hvis der var et eller andet, ikke? Men så kunne jeg godt mærke, at jeg nok ikke var så hård alligevel, og jeg nok tog tingene lidt for nært alligevel, når jeg fik nogle bemærkninger i hovedet, som jeg ikke lige synes om. Men så må man jo så spørge dig, hvorfor tog du ikke bare hjem? Fordi det synes ikke, nu var det noget, jeg virkelig gerne ville. Jeg holder utrolig meget af Hongkong. Jeg elsker at være derude. Jeg har fantastiske venner, som også er Hongkong-kinesere. Det vil jeg nok sige, størstedelen af mine venner er. Så jeg var ikke parat til at bare give det hele op. Nu havde jeg pakket min kuffert og havde flyttet derud, og så ville jeg jo føle, at det var lidt en fiasko, hvis jeg så skulle pakke det ned på grund af en person, og så tage hjem igen. Det var jeg ikke parat til. Hvad var det så ligesom, der ventede det for dig derude? Du siger, du fik støtte fra dine forældre og sådan, men... Jeg vil sige, at mine venner og min familie støttede mig jo fantastisk meget. Og så... så var det jo bare, det var nok mest deres opbakning, der gjorde, og så tænkte jeg, nej, men så vil jeg hellere stoppe, og så må jeg finde noget nyt. Så starter jeg forfra. Og du sidder nu i dit 3. job derude. Ja. Hvordan har du det i dag? Jeg er rigtig glad for mit arbejde. Det er fantastisk godt, og jeg har fantastiske kollegaer, og nogle arbejdsforhold, som er fantastiske, vil jeg sige, i forhold til noget af det, jeg arbejdede i før. Hvad har de 10 måneder i Hongkong så lært dig? På godt og ondt? De har lært mig utrolig meget om mig selv, som person, og om andre menneskers måde, og livsstil og deres kultur. Og først og fremmest, at hvis man virkelig vil noget, så skal man kæmpe for det, og så kan det faktisk godt lykkes. Du skrev i din mail, at du har lært at værdsætte Danmark. Det startede også med at sige her. Jeg synes, det er dejligt at høre, at du også har lært at værdsætte Hongkong. Ja. Og held og lykke med din nye karriere derude. Jo, tak. Tak fordi du kom og fortalte din historie. Det var så let.